Hold da magligt, det er koldt, mand. Hej og velkommen til vloggen i dag. Klokken den er 11:30, tror jeg. Jeg har fået en pakke. Jeg havde fået her, mens jeg var i København. Jeg har fået den nogle par dage siden. Jeg har fået en pakke, som jeg lige skal op og hente op i kiosken. Det er meget rart, at det ikke er så langt væk, jeg lige skal. Men jeg ved godt, hvad det er, men nu får I at se, hvad det er også. I ved det nok også, på grund af, at jeg nok har skrevet det i titlen, eller... Jeg ved det ikke. Nå, velkommen til vloggen. Du skal op og hente den her pakke. Og den der kanin igen. Jeg synes, jeg kunne se kaninbur omme bagved. De må høre til der. Er det ejernes egen skyld, når den en dag blev kørt ned af en bil i høj fart? Hvad det er? Det er Armins tøj. Fedt nok. Det er ikke en sponsored video. Eller, jo, jeg har fået trøjen af ham, men, eller jakken, eller hvad det her er, men jeg har ikke fået nogen penge for at vise den. Skal vi lave sådan en modeshow, tænker jeg. Jeg tror ikke, det er meningen, man skal have t-shirt indenunder, men nu får I det lige. Er den sej, den her? Ja, der begynder far at gå med hver dag sådan her, med t-shirt indenunder. Det føles lidt som sådan en skudsikker vest, når man har t-shirt på indenunder. Men tak til Armin for tøjet. Not sponsored. Nu sover Freja til middag, og jeg vil lige bunde monster. Ah, okay. Så nok bare drikke den helt normalt, men ja, okay, I forstår. Så har jeg lige smidt nogle gourmetbøger ind. Med noget, det her det købte jeg i går. Sirenzi-sauce. Den bedste sauce, der eksisterer. Nej, det skal man ikke gøre. Så er der godt med must i. Og skal jeg tage den? Så giv far handskerne. Tak og tak. Skal du have dine egne handsker? Skal du have dem her? Så tag dem på. Vi er lige ude og gå en tur. Bare lige for at få noget luft. Vi er slet ikke ude i dag nemlig. Hvad siger du? Nå, men vi lige var gået en tur. Det er jo egentlig bare det. Og rimelig koldt, så... Jeg bliver nok ikke den længste tur, inden her vi dør af kulde. Så skal vi nok ind i varmen igen. Det var egentlig bare lige det, jeg ville sige nu. Lad os komme videre med turen. Så er vi kommet ind igen, og nu skal vi bare se noget tegnefilm, og så skal vi finde på et eller andet aftensmad. Ja, så skal vi finde på noget aftensmad i en eller anden form. Dem, der har set med længe, eller længe, eller, kan I huske den her? Det kan I godt. Dødt i gang Pokémon Go var stort. Nu er det helt dødt. Har du ikke med chokolade?
Skal du have mere? Den er mere. Skal du have mere chokolade? Ja. Nå, okay. Den her, det tror jeg, du vil til at sige nej. Nej, det er ikke far, det der. Det er næsebanden, det er ikke far. Jeg vil få lavet noget mad nu, imens Freja, hun ser næsebanden. Jeg er træt. Jeg sidder lige og spiser lidt chips. Det er faktisk ikke så tit, jeg gør det, men der var lige noget creme fraise, så jeg kunne lave noget dip og sådan noget, så det sidder lige og gumler nogle bølgechips i mig. Fucking not sponsorated, eller? Eller? Klokken den er... Fuck, den er allerede ved at være 10, mand. Den er 2 minutter i 10, hvis jeg slet ikke tror, den var 9. Men jeg vil egentlig bare slutte vloggen her for i dag. Ved jeg godt, ja, der er sgu ikke sket, så det er vildt, men ja, sådan er det i dag. Sådan var det i dag. Stille og roligt i dag. I morgen vil det også stille og roligt. Jeg tror, vi skal over til min bedstebror, bedstefar, tror jeg. Ja, men det finder vi ud af i den tid. Jeg tænker bare, at vi ses i morgen. Jeg håber, I er nødt at se med. Ja. Og så tror jeg, at jeg har noget andet at snakke om i morgen, men det ser vi lige til den tid. Ja, det kommer an på meget, der sker i morgen. Men jeg håber, I er nødt til at se med på den her lille korte vlog. Og så ses vi i morgen. Hej hej.